Det er Pernille Sloth fra pernilleslot.com og bag truespotter.dk. Er du også en af dem, der går til de her netværksmøder for at networke dig frem til bedre business og større payoff i dine forretningsrelationer? Så har jeg et lille fif til dig her, hvis du godt kunne tænke dig at få mere ud af dine møder og drage de rigtige relationer til dig, så du simpelthen bliver magnetisk i forhold til dem, der kan give dig større business og vækst i din forretning. Den helt simple forberedelse er, inden du går til det her netværksmøde, så sæt dig for bare én ting. Én ting, du vil have ud af det her møde. Det kan for eksempel være i forhold til et eller andet projekt, du har gang i, eller en virksomhed, du gerne vil ind i. Hvem er det, du skal have fat i for at åbne den dør for dig? Bare én ting. Og så husk på, det er ikke det, du siger, som gør indtryk. Det er rent faktisk den måde, du får folk til at føle på, mens I står og snakker, som giver indtryk. Så hvad er det for et indtryk, du gerne vil efterlade hos de kernerelationer, som du gerne vil have fat i? Det var 2 ting til forberedelse. Altså 1 ting, hvad er det, du gerne vil have ud af det her netværksmøde? Og hvad er det, du godt kunne tænke dig at få din relation til at føle, mens I står og taler sammen? Det var forberedelsen. Og så til selve netværksmødet. Et godt gedigent håndtryk, et godt gedigent ligeværdigt håndtryk, hvor håndfladerne vender ind mod hinanden og er lodrette, giver faktisk mere data og information, eller giver lige så meget data og information, som for eksempel 3 timers small talk. Så blot ved at give et godt gedigent ligeværdigt håndtryk, så har du allerede bondet med dine kernerelationer, som du gerne vil i tættere kontakt med, lige så meget som 3 timers small talk kunne give. Så tænk lige over det, når du giver hånden. Og så til selve netværksmødet. Smil. Smil er dragende. Vi kan simpelthen ikke undlade at føre vores opmærksomhed hen på de personer, som smiler. Det er dragende. Det er helt uden for vores bevidsthed, og simpelthen trækker vores opmærksomhed hen på den, der smiler hele tiden. Og det smitter. Og et lille øjenbrynsløft. Sådan. Ikke den helt store onkel morfar, men bare lidt let øjenbrynsløft. Faktisk både aberne og vores eskimoer op på Grønland og Filippiner hilser med øjenbrynsløftet, som åbner vores ansigt og gør, at den, der kigger på det her åbne ansigt, føler, at de har stor tillid til os. Fordi vi skjuler ikke noget. Vi er lette at læse, når vi løfter øjenbrynene. Så smil og løft øjenbrynene, så bliver du dragende i forhold til dem, der er til netværksmødet. Og så når du så kommer hen og skal til at tale med en af de relationer, du har sat dig for, du gerne vil have fat i, så start med at være interesseret. Vær oprigtigt interesseret i den anden. Og spørg, hvad kan jeg hjælpe dig med? Fordi der er noget i vores univers, der hedder social kapital. Har vi først hjulpet, eller har vi først fået hjælp af nogen, så føler vi, at vi bør hjælpe, eller at vi skylder en eller anden form for tjeneste. Så ved at du først viser interesse og spørger, hvad du kan hjælpe med, allerede der, så har du nonverbalt lavet en kontrakt. En følelsesmæssig kontrakt, der gør, at de gerne vil hjælpe dig. Og så sig højt det, du er på udkig efter. Lige præcis i dag. Sig højt, hvad er det, du er på udkig efter. Godt. Der var 2 forberedelser. 1 ting, du skal have ud af det her netværksmøde. 2. Hvad kunne du godt tænke dig, at din relation rent faktisk føler, når I står og har kontakt? Fordi det er det, der giver indtrykket. Under netværksmødet. Godt ligeværdigt håndtryk. Smil. Løft øjenbrynene. Spørg interesseret ind. Hvad kan du hjælpe med? Og sig højt det, som du er på udkig efter. På den måde bliver du en dragende networker. Jeg håber, du får rigtig god gavn af det her lille fif, jeg har til dig. Og indtil vi ses i den næste video, pas rigtig godt på dig selv og på dem omkring dig.